Hej. Vi ønsker dig velkommen til GS Fleet Manager, vores helt nye platform. For at komme i gang tager vi et kig på det grundlæggende. Start med at indtaste din e-mailadresse. Tjek derefter din indbakke eller din spam-mappe for en e-mail med dit sikre login-link. Klik på det, log ind, og du er klar. Klik på et ikon for at få mere information om det specifikke køretøj. Køre- og hviletider og køretøjets historik er også tilgængelig herfra. Planlæg sikre, smarte og grønnere ruter på få sekunder. Næste tip. Køretøjshistorik. Brug kortet til at se præcist, hvor køretøjet har været, når og hvordan. Hold musmarkøren over en hændelse for at få mere information. Du kan også vælge dato direkte fra kalenderen. Førersiden giver dig et overblik over alle dine chauffører med smarte statusikoner med intuitive og enkle filtre. Leder du efter noget specifikt? Brug søgefeltet. Selvfølgelig kan du også filtrere på kategori, status og mange andre parametre. Selvfølgelig finder du også brændstofforbrug nemt tilgængeligt, enkelt og overskueligt. Så du kan beregne CO2 og følge op på miljøpåvirkningen og nemt rapportere videre. Download en rapport til videre analyse. Hvis du har takograf aktiveret i dit abonnement, er filer fra fartskriveren også tilgængelige til download. Vi understøtter en række OEM-integrationer via API. Vi tilføjer løbende flere mærker her. Vi har valgt at integrere Google Traffic Flow, så live trafikflow og et enkelt overblik over rapporterede blokader, myldretid og køer vises visuelt. Vi er stolte af at kunne give dig et smoothie på de trafikinformationsløsninger, vi ønsker at tilbyde alle vores kunder, og som allerede er integreret og testet i Norge. Dette vil give yderligere god information og viden om vejforhold, vejstatus og den seneste tilgængelige information. Især for kunder, der skal transportere langdistancer og som krydser grænser og ukendte områder. Tak for den tillid, du viser GS Fleet Manager. Sammen bevæger vi os fremad. Safer, smarter, greener.